haft forsøg omkring alkoholgæring, og hermed har vi valgt at lave et forsøg om gæring af saccharose. Og vores formål har været at kunne lave etanol ud fra husholdningssukker, gæring af almindelig husholdningssukker. Og øverst op her på tavlen kan se, der er et reaktionsskema, hvor vi har saccharose, vi blander med vand, og der får vi så etanol og CO2. Og den kvikke lytter eller seer har jo bemærket, at vi allerede har afstemt reaktionsskemaet. Her har vi vores første forsøgsdel. I min kolbe der har jeg 100 ml vand, så har jeg 25 gram saccharose, og så har jeg 10 gram gær. Heroppe der har jeg brun thymin blåt, og ved at lede carbondioxidgassen igennem vores brun thymin blåt, så den dannede carbondioxid den reagerer med vand, og den er kulsyre, og det vil så gøre, at vi får et farveskift, så vi kan se, at det går fra at være blåt til grønt eller gult, alt efter hvor surt vandet det bliver. Og i vores rigtige forsøg, der går det over og bliver grønt. Jeg starter med at veje massen af min opstilling, og den vejer 265,4 gram. Efter gæring, der vejer den 258,7 gram. Det vil altså sige, at der er forsvundet 6,7 gram, og det er så CO2, der er det eneste, der kan forsvinde op i atmosfæren fra vores forsøg. Efter jeg har forsøget, der hælder jeg mit destillat. Der hælder jeg min gæring herover i. Forsigtigt, så jeg ikke får bundfældet med. Ja, og så der får jeg så 108 ml her tilbage. Nu fortsætter vi så videre til forsøgsdel B, som vi gør efter at forsøgsdel A, som sagt, altså vi har lavet vores gæring stå i nogle dage, og nu har vi så fået den endelige væske, eller ikke den endelige væske, men nu har vi så fået den væske, der kom ud af, at vi havde blandet vand, sukker og saccharose. Vand, sukker og gær selvfølgelig. Det kommer vi herop i vores kolbe, i vores forsøgsopstilling her. Med et temperatur, der leder videre over i en ny kolbe. Vi varmer vores væske her inden op, og det er meget vigtigt, at temperaturen ikke kommer, det gør vi ved hjælp af vores varmekappe. Og der er det meget vigtigt, at temperaturen ikke kommer op på højere end 80 grader. Eftersom der hernede både er etanol og vand. Etanol har et kogepunkt på 78 grader, vand har et kogepunkt på 100. Så hvis at vores kogepunkt bliver for højt, så vil vi få et destillat, der både har vand og etanol, og det vil vi jo helst ikke. Vi vil gerne have et destillat, der udelukkende består af etanol. Derfor skal vi holde temperaturen på omkring de 78-80 grader. Vores etanol vil komme op sådan en gas, men den vil vi jo gerne have sådan en flydende væske, og derfor så er det afgørende, at vi får den, får tættet den, således at den igen bliver en væske. Det gør vi ved at lede koldt vand her ind i, der igen kan komme ud i vasken, og vandets kolde temperatur vil således gøre, at det igen bliver til en væske, som vi får her over.
Vi ser så, at vi vejer vores måleglas, før der kommer noget i form af etanol. Der vejer det 23,2 gram. Bagefter der vejer det 25,4 gram, og således så kan vi så finde ud af, at vi så får 2,2 gram etanol, og det måler vi så i et målebæger og får således 4 ml. Vi prøver, derefter så kan vi så finde ud af vores densitet ved hjælp af formlen P, altså densiteten lige med M over V, lige med, ja, M over V. Vi får så, at densiteten vil være 0,55, men det ved vi er forkert, fordi at etanol har en densitet på 0,79, der må således have været nogle fejlkilder i forbindelse med forsøget. Efter det her så prøver vi dog at sætte ild til vores destillat, og vi ser, at det brænder med en blå flamme, hvilket altså er et tegn på, at der i hvert fald er en stor del af det her, der er etanol. Jeg vil fortsætte med at sammenligne vores teori og vores praktiske facit. Vi har lavet noget mængdeberegning i forbindelse med det skema, der blev præsenteret før, og de to vigtigste facits er således, at vi ved, at vi fik 25 gram sukker til at starte med, som vi har skrevet ind her. Og det vi gerne vil fokusere på, det er således, at vi så teoretisk skulle have haft 13,4366 gram etanol og 12,855 gram CO2. Vi kan også finde ud af vores volumen ved at se på den formel, vi brugte før. Så laver vi bare lidt om på den, som var det en ligning. Vi bruger stedet for formlen lille m over p er lig med volumen. Og det er jo igen vores teori. Ved at rent teoretisk skulle vi have haft 13,4366 gram. Og som jeg nævnte før, så er densiteten for etanol 0,79, hvilket således skulle have medført, at vi fik 17,008 milliliter. 17,008 milliliter etanol. Vi har lavet et nyt schema med vores teori og vores praksis. Vores teori er skrevet ind her, som jeg snakkede om lige før. Vi fik dog kun 2,2 gram etanol og 4 ml, som jeg nævnte lige før. En af fejlkilderne har kunnet være, at vi ikke har fået alt det destillat med, der var i kolben. Fordi når vi snakker om så små mængder, så kan selv en enkelt dråbe gøre en kæmpe forskel. Det er kun 2,2 gram. Så måske har vi ikke fået det hele med. Det kan også være, at vores forsøg ikke har stået helt længe nok, og vi derfor ikke har fået alt den etanol ud, som der rent faktisk var. Det medfører også i sidste ende, at vi rent faktisk ikke kan finde ud af vores volumenprocent. I vores forsøgsvejledning, der har vi fået et schema, hvor man kan se på densiteten og så volumenprocenten, og vi fik som sagt en densitet på 0,55. Det vil simpelthen give en volumenprocent, der ikke findes. Så det kan skyldes de samme fejlkilder, og derfor har vi ikke kunnet finde ud af vores volumenprocent. Men eftersom der var ild i, så ved vi, at der i hvert fald har været minimum omkring 80% etanol i vores destillat. Praktisk der fik vi 6,7 gram CO2, hvor at vi i virkeligheden skulle have haft 12,855, da vi i forsøgsdel A hældte det op i et måleglas. Der kunne vi også se, at der kom mange bobler, som var det champagne, og det tydede også på, at der altså stadigvæk var noget, noget kuldioxid, der altså skabte det her bobbelbrus. Havde jeg mere? Nej. Vi vil således gerne fortsætte videre til vores konklusion. Ja, og den er meget kort, men vi kan konkludere, at ved simple ting som gær og husholdningssukker vil man kunne lave etanol eller alkohol.